Ja, så mødes vi igen til noget mere Kingdom of the Sky. Oh shit, creeper. Nej. Jeg kan ikke huske, hvad i alverden det var, vi skulle lave nu. Hvorfor jeg ikke længere efter mig, vel? Nej, goodie. Men jeg tror, det var dernede, vi skulle. Så... Nej, creeper. Slem creeper. Hvad er det egentlig, vi har på det her svære? Sharpness 1. Så har vi fire spec 2, og... Ja, så har vi nogle ekstra gode svære. Som jeg egentlig ikke helt kan huske, hvorfor det er, vi beholder. Nå. Lad os så se, hvad der sker her. En chest. Regeneration 2. Hvad kan vi smide væk? Vi kan smide det her leatherware væk. Bones vil nok også være god. Det kan vi smide fjern væk. Så væk med fence, painting, raw chicken. Nej, raw chicken skal vi måske beholde. Gunpowder, nej. Run flash skal vi måske også beholde. Cobblestone, nej, for vi måtte jo, så vidt jeg kan huske, ikke placere blocks. Glass bottle, den kan vi måske bruge. Ja, så beholder vi resten. Goodie. Der er der en. Jeg tror bare lige, vi tager stone sword. Bare lige for at være sikre. Der er nogle ruiner her. Nope, det er bare nogle heldige træblokke. Der er en zombie. Okay. Jeg tror, vi skal herned. Bare et gæt. Fuck. Fire aspect vil måske være godt. Hvis vi er stille, kan de... Hvis vi er stille, finder de os måske ikke. Det var en pil. Den var meget tæt på at ramme os. For helvede. Skal I dække mig? Og jeg prøver på at smadre den her. Okay, det kan jeg nok. Slowness og arrows. Hvad er det? Nej. Væk. Hvad fanden betød de her pumpkins så? Nå, det er levers. Jeg skvæk. Okay. Sådan der. Jamen helt seriøst. Har jeg nu ikke permission til den command? Okay, 2 sekunder. Jeg får lige slået keep inventory til. Ja, sådan der. Så burde keep inventory være på. Goodie. Og de der 2 levers, dem har vi fået gjort. Så mangler vi den der. Og så bliver der åbnet op. Ja. Det var da dejligt. Outsider pumpkin. Goddammit. For mange mobs. Nå. Keep inventory for the win. Så meget kan jeg bare sige. Og jeg ser også lige, om jeg kan sætte den der game rule til, hvor et creeper ikke springer blokke i luften. Det tjekker jeg også lige. Og sådan der, så er det også gjort.
Så burde det hele være fint igen. Jeg skal bare lige have fundet en gang igen. Der er den. Dejligt. Shit. Nå, men nu kan jeg mobse eller ikke smadre blocks. Åh, oh, fuck. Vi skal bare væk. Åh, nej. Hvor fanden skal vi hen? Goddammit. Shit. Det er ikke godt. Åh, oh, for helvede. Ja, blokering med svær for the win. Jeg har også torches stadig helt glemt. Nej. Det var ikke særlig godt. Okay, jeg tror jeg kommer tilbage, når jeg lige er kommet til det sted igen. Så er jeg tilbage til det samme sted igen. Og skeletter og creepers og hele. Der. Bare kæft, vi skal parkour nu. Bare lige de her fyre af. Tænkte at det måske ville være en god idé. Så det gør vi lige. Come on. Yes. Hold det der skelet dernede. Nok kunne jeg godt lige at få skudt ned. Gå lige, så dør ham der. Okay. Åh nej, det er ikke godt. Jeg er tilbage, når vi er henne igen. Ja, jeg kommer over på den anden side. Så. Ja. Der er ikke noget hernede, vel? Nej, godt. Jeg kan virkelig ikke lige de her faldfærdige stier. Og der er en map foran. Så går vi sådan der. Der er endnu en map foran. Så går vi sådan der. Og sådan der. Og kom så. Ja. What? Hvor fanden er det der lava der bare? Watch video 10. Men før vi gør det, så tror jeg slutter den her episode. Vi ses i næste Crown Mennesker, og en fortsat god dag. Hej hej.